endelig alene. Endelig fri for kø i kantinen og dem fra økonomi. Ikke flere problemer med dem og fra salg. Ingen klage og jammer. Nu er der kun os frem i tal. Så en er lige nu, for vi er jo lige blevet enige om at det er super fedt at faste selv er top. Men fan er så fortalt dem at vi gerne må komme. Sikkert bare leger superstars. Vi gider heller ikke gå på lille dars. Gå bare det viser dig. Yeah. Her laver vi fjernsyn med billede og lyd. For lyd uden billeder, ah, det er fandme snyd. Kompliceret at lave tv, mens alle kan finde ud af at trykke start på en scene.